Major. Yes, hvad skal jeg? Skriv, at jeg streamer, og så bare skriv Lukas spiller. Nej, du laver lige sådan en tale, du skriver så. Hvad? Alle sammen går ind og se den stream, Lukas spiller. Med det med Noah, fordi at han er hjemme med mig desværre, så i dag skal vi bare have lavet fuld drengerok stream, så please kom ind. Agnjako! Skumbæk! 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 Åh, for helvede! Giv mig den igen. Fuck, jeg er god til at ramme. Get your ass bullshit, you little nigga. The nigga is pulling up with some strippers. And this nigga is a really big stripper. Niggas. Hvad? Nej. I'm black, nigga. I'm not. Are you a racist? Black lives matter. Black lives matter. Nigga. Suck my dick, you bitch ass. Signe, hvis der kommer nogle kommentarer, fordi jeg har ikke sprøndt nok til det der. Nigga. Sæt den der. Et eller andet sted. Get your ass out here. Nigga, nigga. Big bag, he's mad. She's mad. Big set. Don't get. Kid, stay mad. Hvor du ulækker. Don't be no wise ass nigga. You understand? Nigga. Og kan den egentlig style den her? Ja, lidt. En muskelbil den her. Nå, prøv lige at råbe. Look at the hoya! Look at the hoya! Hoya! Nigga! Fuck, det er noget mærkeligt på video. Prøv at høre, hvornår jeg griner. Hej, jeg så corona alle sammen, det er derfor jeg er sammen med Nora i dag, det der, så... Ah! Lad dig ikke vælge så meget! I'm back on the hospital, nigga! Ej, lad mig af! What are you doing here, nigga? Nigga! Nigga, I'm a black shit. Nigga, I'm a piece of shit. Nu prøv at kigge på det, kun på din telefon. Du må kun kigge på din telefon. What are you doing, nigga? Nigga. Nigga. Åh, vi sparker ham lige på holdhånd. Vi sparker ham lige. Hold up, you little fat ass. What are you doing, fat ass? Fat ass.
So guys, my controller is going out. I don't know. Get fuck out of the car. Right fucking now. No, who's not almost ever going to keep a stream? Hey! The fuck? Hey, don't forget to hit it. Push it. Some do out this cat view. Oh yeah, Rama. True, not a hill, perfect. Yeah, a little pro. Fordi de er nogle skide racister. Nej, skal jeg være mig selv? Gud, I må altså sige om jeg skal blive om det her det skal blive sådan en kanal hvor at jeg kun synger. Om jeg skal begynde at lave sange, ved. Sådan. Du er ikke smart, man. Du er fandme ikke smart. Så en af den lyder kat, man. Du er fandme... Må jeg gerne lige se... Hvad den der sang, den hedder? Den der... Den der... Jeg slutter stream nu. Hej hej.